Jeg hedder Jonas Stamudal, og jeg er 15 år gammel. Jeg hedder Katrine Jacobsen, og jeg er 15 år gammel. Hvad er vi? Højens. Til daglig går jeg i folkeskole, går i 8. klasse. Så jeg går også i spejlet, jeg spiller guitar. Jeg spiller nogle forskellige bands, og spiller også badminton. Jeg bruger meget tid på skolegang. Og ellers så går jeg til spring. Og så er jeg spejder. Hvad er vi? Højens. Jeg kom på den måde for at dække de unges. Repræsentere de unge, eller? For de unge. Prøve at få dem indført i landsmødet og se det fra deres synsvinkel. 15-årige, de er gamle nok og modne nok til at tage et ansvar. Hvad er vi? Højens. Vi tager et tandbørst med sommerfugle på. Dyn. Dyn, tror jeg. Bålmad med mindre, det brænder meget på. Der må jeg nok sige, at jeg er en mor til hende. Hvad er vi? Højens.